Hvad er det nu for noget, det her latter? Ja, det bedste man kan sige, det er faktisk, at latteren den kommer indefra. Det er noget, som vi alle sammen har i os, og hvis vi gerne vil bruge den, så er vi nødt til at træne den. Det er lidt ligesom, hvis du ønsker at træne dig frem til et maratonløb eller et andet løb, så er du nødt til at træne stille og roligt. Du starter med at løbe lidt og gå lidt og løbe lidt og gå lidt. Og det er det samme, når du skal lære at grine mere end det, du er vant til. Du starter med at grine lidt, holder en pause, griner lidt og holder en pause. Og efter et stykke tid, så er du blevet trænet op til at kunne holde til mere. Din grinemuskel bliver trænet. Og i løbet af ganske kort tid, nogle få uger, så vil du være i stand til at grine mere, dybere og mere inderligt, end du har gjort hidtil. Og det vil hjælpe dig på utrolig mange områder i dit liv. Men først, så begynder at grine noget mere. Start i dag. I morgen kunne være for sent.